Hej, velkommen. Mit navn er Holst. I dag skal jeg give dig nogle tips og tricks til, hvordan du kan sætte dit OBS lidt bedre op. Så lad os bare fyre introen. Det skulle altså tage mig hele vejen fra november af til at lave den her video. Og i dag der skal jeg altså vise jer, hvordan man sætter lidt tekst op, hvordan man connecter til Streamlabs. Men lad os bare se at komme i gang med det. Endnu en gang så sidder jeg her med min bærbare computer og skal vise jer lidt omkring, hvordan man sætter det hele op, når man sådan har startet på OBS. Selve OBS, det har jeg liggende lige her, og det kiggede vi på sidste gang. Jeg har fået sat et lidt bedre kamera på. I skal ikke fokusere så meget på det her kamera, men mere fokusere på mig, der sidder og snakker hernede i hjørnet. Hej. En ting, som lige skal downloades, før vi sådan lige kan komme 100% i gang, det er simpelthen Stream Labels, og det ligger et link til nede i beskrivelsen til. Det er simpelthen alt det her med nogle tekster og sådan nogle ting, det er, at man skal bruge det for, at det virker ordentligt. Det downloader man lige ved at trykke Windows der. Den installerer man så på ens enhed, man gerne vil bruge. Og den connecter man selvfølgelig også med det, man vil bruge. Og så skal man så vælge et sted, hvor man gerne vil have de her filer til at store, altså de her informationsfiler. Ligger jeg lige på mit skrivebord, og den kalder jeg så dele til stream. Gør vi sådan der med. Og så har vi ligesom det her dashboard, hvor vi kan se subscribers og donationer og medlemmer og så videre og så videre. Det kan man så også få programmet til at inddele i, hvad man gerne vil se. Man kan pause programmet, man kan skippe ting. Den skal man helst have kørende i baggrunden, når man arbejder. Til at starte med, så vil jeg gerne vise jer, hvordan man får chatten på her i OBS. Så derfor så skal vi gå til Streamlabs. Lad os kigge på det en gang. Man går simpelthen til sin Google browser, og så går man ind under streamlabs.com. Der gør man det, at man logger på, og alt efter om man bruger Twitch, eller om man bruger YouTube, eller gerne vil bruge Facebook, jamen så vælger man det. Vi har jo kørt med YouTube før, så det gør vi også i dag. Så vi trykker på YouTube. Så når du logger ind, så skal du altså vælge den konto, som du gerne vil bruge. Og i det her tilfælde vil jeg gerne bruge min Holst DMI-konto. Og så vil den simpelthen synkronisere alle de ting, der kan synkroniseres med. Så det skal vi kigge på nu. Og chatboxen, den sender man simpelthen ind ved at trykke på All Vignetter. Tryk på Chatbox. Så kan man se, at den det popper op her. Og siger nogle forskellige ting. Det her det er min officielle måde at sætte chatten på. Der er andre måder, altså en clean en, som er den samme som på YouTube. Boxet, som jeg godt kan lide. Twitchen, som er den på Twitch. Old school, jamen det er med retro 8-bits kommentarer. Så er det choppy, og det er simpelthen, at den er lidt mere tyk i skriften. Men vi går med boxet. Så kan man så vælge, om man vil have, moderators badges shown. Og det kan man simpelthen slå fra til, og man kan se show subscriber badges. Og det vil vi også gerne have. Man kan ændre teksten, altså tekstfarven heroppe. Så kan man så vælge størrelsen på selve fonten, man gerne vil bruge. Hvornår at beskederne skal gemmes, og hvor lang tids delay, der skal være på chatten. Og der er simpelthen en hel masse andre ting her, man kan redigere. Så trykker man save for at gemme det, man sidst har brugt. Og så går vi op i toppen. Det vi så gør nu, det er, at vi copier den her, der hvor der er blurred, det er simpelthen vores URL til og få chatten til at vise. Så den kopierer vi, og så går vi tilbage til vores OBS. Og her, der højreklikker vi så og tilfører, og der er sket en opdatering siden, at jeg lavede den første video i november. Men her kan du så se ikoner. Det vi gerne vil kigge efter, det er globussen, altså browser. Så klikker man på den. Så skriver man chat for eksempel, så trykker man OK til at tilføre den. Så popper den op første gang sådan her, bare med billedet. Og det her, det kommer smart i at køre med studio mode, som jeg snakkede om i sidste video. Det er, at på den ene skærm, der kan man stadigvæk sidde og livestreame, samtidig med, at man sidder og arbejder på ens livestream samtidig med. Nå, vi putter så URL-koden ind her, så vælger vi en størrelse, bare hold den standard. Det kan man også gøre her, lige trykke på standard, hvis man gerne vil det. Så putter man URL-koden ind der, så trykker man OK. Og så vil chatten så poppe op hernede i det her hjørne her, for eksempel. Man kan også sætte chatten andre steder, man kan lave en boks eller lignende, hvordan man gerne vil have det. Det næste, det er så, hvis vi nu skal tage, selve alertsene, altså, man får en ny subscriber, eller man får en donation eller lignende. Det gør man også ved at gå til notifikationsboksen her. Så kan man vinge af, hvad man gerne vil have nu. Det er blandt andet donations, subscribers, medlemmer, superchat, hvis man har mulighed for det, og nogle andre ting. Det vigtigste at kigge på, det er simpelthen donations, subscribers. Så kan man vinge af, hvad man gerne vil have. Nu kan man sige, at jeg vil gerne have kun
donations, for eksempel kun en, et sted, hvor man får donations, så trykker man på donations her, kopier den, tager den ind i ens OBS, højreklikker her, trykker på browser, så kan vi skrive dono, og opret, fordi så ved vi, det er donations, putter koden ind, trykker OK. Så hvis man lige hopper ind, går under donationer, så kan man se en hel masse, man kan indstille. Og mit, det er jo sat til mit default i forhold til donations og en speciel sound. Så kan jeg trykke test sound. Og når jeg så trykker test sound, så vil den altså poppe op. Men så popper den op der, hvor man har sat. Jeg har sat min i toppen, fordi den kommer ned. Så kan man altså rode lidt rundt med det. Der er, hvordan den kommer ind, hvordan den kommer ud, hvordan det skal stå med billedtekst, hvor lang tid er, man skal have det stående, hvad man gerne vil have billedet, og det skal også ændret på et tidspunkt. Hvor lang tid at eller hvor høj lydstyrken skal være. Hvor lang tid skal notifikationen vare, og skal man have tekst til tale. Og tekst til tale, det vil jeg gerne lige vise jer, fordi at tekst to speak, og den skal være enabled, og så tager jeg Mads, fordi det er Lars Tisgaard, tror jeg, han hedder, som er en rigtig god stemme at bruge. Men det er simpelthen, hvordan man får donationer ind, og det samme er det med subscribers. Det går ind under subscribers. Se, hvad man har af ting og sager, man kan gøre der. Jeg har jo Pepsi Max'en, og den kommer jo ind, og så siger den tss. Og det kan man også gøre her, bare ved at copy den her, altså flueben der. Copy den, enable den selvfølgelig. Vælge, hvad man gerne vil have tekst, hvordan det skal se ud med billedet. Husk at gemme. Altid husk at gemme, når I laver noget. Så kan vi sige ny shop. Sådan der. Put koden ind. Tryk OK. Og når de så grabber til ens kanal, ny subscriber, så hopper vi hurtigt tilbage. Så kommer den altså op her med det. Popper ud fra siden af, som jeg har lavet det til. Og det er meget simpelt at lige til at gå til. Det næste, jeg tænker på, at vi skal kigge på, det er simpelthen at få en rullende tekst ind, fordi at jeg har jo en tekst øverst på min, hvor at man kan se hvem der lige har doneret, og hvor meget de har doneret, og så har jeg topdonator. Hvis vi starter med den rullende tekst. Hvis nu at man lige skal tage den, så har jeg faktisk min tracker herinde, vignettes og tips tracker. Tips trackeren her. Og det viser simpelthen, hvem det er, der har givet mig penge, og hvor mange de har givet. Og i den skrifttype, jeg gerne selv vil have. Så den kopier vi her, og så tilfører vi den simpelthen til vores OBS. Også som en browser. Og det kan være, at man lige skal ændre indstillingerne i forhold til, hvor meget man gerne vil have til at vises. For hvis man kigger på det nu, så kommer den der, og den er ret stor, og fylder meget, hvis man bare gør det sådan her. Men det kan man justere, så hvis man enten dobbeltklikker, eller højreklikker og trykker egenskaber, så får man altså det her op. Og så kan man altså reducere den her. Jeg mener på min, der hedder den 1920 gange 60, tror jeg det er, eller sådan noget. Og så skal vi lige se en gang her. Så kan man gøre det, at man lige trykker centrere, tilpas til skærmen. Sådan der. Og kan vi lige nulstille den. Transform. Nulstille transformen. Og så ligger den derop. Og så kører den altså bare. Og det er simpelthen lige lettere til at gå til med igennem Streamlabs der. Så tænker jeg sikkert, hvad skulle vi så bruge den her til? Jo, jeg har en person som Pau. Altså min topdonator. Og hvis vi skriver kalder den her for top D. Jamen, så kan man simpelthen gå ind og vælge skrifttype. Vælge for eksempel, at det skal være den, jeg plejer at bruge, der hedder Mirage. Nu skal jeg lige sige en gang. Mirage Black. Vælg den. Og så indlæs fil fra. Og det gør simpelthen, at man kan vælge en fil fra, den poppede op med det, jeg skulle. Skrivebord, og så deler streamen. Så kan man sige All Time Top Donator. Put den ind. Og så kan man simpelthen se, at det er Pau Hvidbjerg, der er min topdonator på min kanal her. Og den vil så ændre sig løbende automatisk, hvis man bruger det. Og der er jo sindssygt mange ting, man kan få. Altså 30 dages donation amount, 30 top donators, 30 dages sidste donator, osv. Så månedens weekly
der er så meget, man bare kan gå igennem, og så sætte sig ind i, hvordan man gerne vil have det, og hvordan man gerne vil have det til at se ud. Og når vi så er klar med det, jamen, så kan vi bare trykke overgang, og så har vi ligesom det over, vi skal bruge. Jeg kan lige oprette en ny livestream, og det har også ændret sig lidt her på YouTube. Så hvis vi klikker her på Create New, og så gå live, det vil simpelthen poppe op med det her nye studie, og så kan man simpelthen bruge de gamle indstillinger fra en tidligere stream. Det gør vi den her gang, fordi det kunne jeg godt tænke mig. Og her er det ligesom tidligere, at man har en titel på det, man gerne vil lave. Hvem der kan se det, om det er et offentligt, om det er ens members og sådan nogle ting. Men vi gør den sådan, så den er unlistet i det her tilfælde. Så kan man vælge imellem kategorierne, ligesom man kan normalt på YouTube, om det skal være gaming, underholdning osv. Hvis det er gaming, kan man vælge spil, hvornår man vil spille, hvilken dag. Og tidspunktet, altså hvis du så har, lavet den til at være en planlagt en, som jeg normalt gør, så planlægger jeg det lige 10 minutter før, at jeg går live, og så går der sådan en timer i 10 minutter. Og så har jeg altid æblet money, og det er simpelthen at monetization, og det er simpelthen fordi, at når livestreamen er slut, så kan mine, abonnenter, eller nej, mine medlemmer, kan gå ind og se streamen tidligere, og så vil der være nogle få reklamer, som så hjælper mig i sidste ende også med at kunne lave noget mere YouTube. Så kan man tilføre en thumbnail, og så er der noget med, hvordan at man kan se det på YouTube i forhold til, jamen er det børn, der kan det her ses af børn? Og der har jeg sagt nej, fordi ellers kan jeg ikke tjene penge på det. Og, men er det her kun for viewers, der er over 18? Nej, det er det heller ikke. Det er for 13 plus, som YouTube kalder for deres børnekanal. Så trykker vi Create. Så kommer vi simpelthen ind til alt det sjove, og det er, at man kan se livestreamingen. Man kan se, at vi gamer, og det er Minecraft, vi spiller. Hvor mange, der sidder og ser med. Hvor mange likes, man har fået. Hvor mange members, man har fået. Altså medlemmer, hvis man nu har det slået til. Der chatter. Og så vil jeg bare lige sige, at skriv nogle kommentarer ned omkring, hvad I gerne vil vide omkring det her. Og så skal jeg prøve at få lavet en video så hurtigt som muligt. Med det sagt, hvis du kunne lide videoen, så giv den et like. Hvis du ikke allerede følger mig på Instagram, så hedder Holst212. Husk, du kan abonnere her på kanalen, og husk at trykke på klokken, så du får at vide, hvornår jeg livestreamer og lægger nye videoer op. Husk, du kan også blive medlem her på kanalen. Det koster 29 kroner. Og så er der bare at sige, mit navn er Holst, og vi ses!